Hvad er det med elefanten? Er den så stor i forhold til? Det er bare en god tag i forhold til. Han må ikke fodre den. Vil du kigge på mig, Simon? Takka, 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 takka. Ej, jeg skal holde det lukket, Simon. Okay. Du er ikke nok. Hvem fodrer vi de der giraffer? Yeah.
op her. Fordi man kan tage ind til dyrene. Og vi kan jo ind i luft. Hallo, nu venter. Simon, kan du godt vente for Sander? Ja. Det jeg gør det. Nej, Simon, hvor ikke må vi det der? Og så smid i bæret, du må ikke spise. Du må ikke kaste noget ud, til du kommer herover, så kan du det altså over. Det må du ikke, Simon.